Spil, William. Spil. Godt, William. Så, og så frem med den. Ja. Kom så. I den. I den, i den. Det er godt, Anna. Igen, Anna. Tæt den, Anna. Tæt den, Anna. Så. Kom så. Kom så. Kom, Bertram. Den har du, Louis. Kom. Skyd! Skyd, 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 skyd! En gang til. En gang til, en gang til, en gang til. Kom så, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Bliv ved, William. Blip. Ej, næste gang er den der. Kom så, guys. Ja, det er godt. En gang. Efter. Spil. Gør jeg spil bare. Kom så. Kom, Louis. Kom, Louis. Ej. Stille og roligt. Igen, William. Indsend. Tænd. Kom nu, Anna. Ja, bliv ved. Yes! Så er det dig, Bertram, der har den. Kom nu. En gang til. Kom så, Bertram. Det er din skyld. Ja! Godt, Anna. Spil. Hurtigt. Spil den. William, det er dig. Spil, William. Så. Kom så, Bastian. Så. Spil den. Og så spiller du videre, William. William, spil. Sådan. Kom så. Så spil, William. Han er fri. Spil nu, Bastian. Så, det var godt. Løb, William. Løb for os. Sådan. Løb, William. Yes. Løb. Brug din... Ja, sgu! Flot, William. Og var I gode, drenge. Sådan. På den, Årslev. Sådan. Bliv ved. Yes. Løb, William. Bliv ved. Kom så, Willy. Du kan godt. Godt, Bastian. Bliv ved. Så pak den. Så ud til Louis. Godt. Så. Og så se Louis. Yes. Godt set. Løb. Skyd, Louis.
Ej! I den. Kom så, William. Tag den. Godt, Bastian. Bliv ved. Yes! Kom så, Bastian. Ja, for sådan der. Mega godt. Kom så. Bliv ved, Bastian. Så har du den. Kom så. Bliv nu ved. Pres. Kom så, Årslev. Bliv ved, Louis. Den har du, William. Ja. Spil igen. Og så spil William. William, han er fri. Nej. Tag den så. Kom så. Tag den så. En gang til. Kom så. Det er godt, William. Øj, det var ellers godt forsøgt. Jeg så det var så flot, William. Så skynd du ned til holdet.
Godt det der, Vilas. Og så har du den, Bastian. Efter den, Bastian. Ja, det er godt det der. Og frem med den. Sådan. Og frem med den. Det skal ned for jeres mål, jo. Nej. Det går galt, det der. Så, hurtigt. Kom så, Vilas. Ja, det er godt, det der. Væk med den. Hvad er du, Ville? Bliv ved, Louis. Bliv ved, presse. Ja, det er flot, det der. Og så frem med den, Louis. Kom så, Louis. En gang til. Øj. Næste gang er den ryg. Ja, du skal lidt mere end drible. Kom så. Så tager du den, Willy. Willy, tag den. Tag den, Willy. Kom så, Bastian. Pres, gutter. Sådan, Bastian. Kom så. Bliv ved. Igen. Ikke sådan. Igen. Så har du den. Løb, Bastian. Skyd. Nej, næste gang. Øj. Axel, ud i den. Det var godt taget. Igen. Så spil, Billy. Kom så, Billy. Løb imod. Yes. Og så tager du den med. Billy, dribler lidt. Sådan. Nej. Vend jer rundt. Sådan, frem med den. Løb, Bastian. Så. Løb. Kom så. Løb. Ej, ellers godt forsøgt. Det er godt, det der, Willy. Sådan. Gå nu hjem. Willy, gå ud og tag bolden. Løb nu bare ind og tag bolden. Det er godt, det der, Bastian. Godt tænkt. Godt set. Løb. Og så skyd. Ja, man. Sejt, Bastian. Så har du den. Ej. Kom så, Bastian. Bliv ved. Ja. Det var en finte, det der. Løb, Louis. Bliv ved. Igen. Den har du, Vilas. Kom så, Vilas. Bliv ved. Ja, bliv ved, Vilas. Ja. Bliv ved. Øj, ja, det er også en måde at føre den på. Yes. Bliv ved. Ja. Og så ind på mål med den. Satans. Så. Kom så. Ja. Kom så. Willy, kom. Ja. Igen. Kom så, Louis. Ind på kassen med den. Og så spil. Det var godt driblet. Ui, der skulle lige stå det. Godt, det der, Vilas. Lige sniger sig ind og tager. Prøv igen.
Spil nu bolden. Spil bolden. Bastian, spil den. Kom så, Willy. Yes, bare prik til den. Yes, bliv ved, Willy. Det er godt, det der. Kom så. Skyd! Nej, mand. Og så, ja. Sådan. Så, Bastian. Op med den. Spil. Sådan. Så skal I være der til at tage imod. Ja. Sådan. Og så ind med den. Mand. Det var godt, det der Bertram. Ja, sgu. Godt, Bertram. Kom så. Bliv ved. En gang til. William, den har du. Det er godt. Yes. Spil den med det samme. Ej. Godt, det der Bertram. Og så ind med den, Willy. Ja! Nej, hvor er det synd. Bliv ved, Bertram. Kom, Bertram. Ja, bliv ved, Bertram. Og så fyrer du ind på kassen. Nej, en gang til. Løb, Willy. Det er godt, du løber. Det er godt, det der. Godt, det der. Så den har du, Bastian. Nej, Bertram hedder du. Sådan, så har du den. Løb. Spil. Ind med den. Ej, mand, han står godt, den målmand. Kom så, Bertram. Nak den. Bolden altså. Yes, William. Til siden. Yes. Og så løber I. Ej. Skyd. Ej. Så. Efter den. Så går du i den. Kom, Vilas. Du må gerne løbe ud. Bare drible. Sådan. Yes. Og så har du den, Anna. Kom så. Ej, hvor er det synd. Yes. 2-0 i deres første U8 kamp. Og var det flot mod Tommerup.